Og fetaosten, det er en løbeost, og løbeosten de laves ved hjælp af enzymer, som kommer fra kalvens fjerde mave. Fetaosten har et meget højt saltindhold. Og førhen, der blev det lavet på fåremælk, men nu kan man også bruge gedemælk og komælk. Det seje ved feta er også, at den ingen skorpe har. Og vi har i dag valgt at lave vores feta med komælk. Nu skal vi lige filme, at man hælder i gerne 3 liter ad gangen. Det der er uhomogeniseret. Vi har lige tilført lipase og syrevægger. Og en lipase, det er et enzym. Bare lipase, det er et enzym, som spalter fedt. Og så vil Nicolaj lige melde her. Og syrevægger, det er en rendyrket bakteriekultur, som bruges til fremstilling af mejeriprodukter. Sådan. Fun fact. Da fetaosten er en løbeost, så bliver den i ostekredse kaldt for Usain Bolt. Syrevægger indeholder mesofile bakterier, som nedbryder kulhydraterne i mælken til mælkesyre. Og det medvirker så, at pH'en i mælken den falder. Bakterierne er også med til at give smagen. Osteløbe det er en blanding af enzymer, og det er taget fra kalvens fjerde mave. Det medfører, at proteiner, fedtstoffer og vallen den udfældes og skilles fra mælken. Ja, førhen, når man skulle tage osteløben fra koens fjerde mave, så kom der også nogle bakterier med, og de kunne altså medføre, at osten den rådnede. Så nu der er man gået hen til genteknologi, så man ikke får de ubehagelige bakterier med i osten. En af de vigtigste enzymer i osteløbet, det er amylase, som også kaldes mucin, og den gør, at mælkeprotein casein det ændres, og det kan så gå sammen med, det kan danne nye proteiner, som har nye egenskaber, og som kan gå sammen med mælkens